Lyt til Er der nogen podcast? Der, hvor du normalt finder podcasts. Der bliver fucking gået omkring mig igen nu! Ja, vi har lige noget behind en rimpop, der kommer op. Nu er shot, fuck, man! Fuck, fuck, for helvede, der er figurer over det hele! Hold da fast. Ja, det er vanvittigt. Hvad er det her for noget? Jamen, det er... Ja, det er en herregård, men helt oprindeligt. Der er det en borg. Altså sådan en rigtig borg, som i Ivanhoe. Som en middelalderborg? Ja, hvor du har fire mure, der inde, altså, ligesom laver et lukkerum i midten, som er meningen, der skal beskytte folk. Og derinde, det ser ikke særlig stort ud, men det er så stort, at man kan fare vild. Seriøst? Ja. Ja, men det er en pissegod idé. Er det ikke en god idé? Jo. Så her går vi ind. Og hvis man skal snakke om, hvad for nogle spøgelser der er her, så kan jeg sige i hvert fald, den lille sorte pige, som ikke er sort i huden, men hun er sort, fordi hun er møgbeskidt. Møgbeskidt, ja. En hvid dame, ja. Som både kan være en indemuret kvinde. Hende har jeg hørt om. Ja. Altså, det er jo et eller andet med, hun måske man mener, hun har fået et barn med en hund, eller sådan et eller andet. Ja, der går noget absurd rygter, i det her. Ja, et eller andet, ja. Og så er det jo krabbeslægten, der har holdt til her, så gamle krabbe går rundt op i helt fuld rustning, en gang imellem. Som Ivanhoe ridder. Ja. Ja. Hans søn også, kan gå igen her. Og jeg vil bare lige sige, at man kan jo komme ud steder, som kan være uhyggelige, eller der kan være spøgelser, men hvor der kan være en, hvad skal man sige, en rar stemning. Her har ikke rart. Nej. Jeg er nødt til at sige det, og det er undskyld til dem, der ejer stedet, har på ingen måde rart her. Nej. Det bliver spændende at se, om vi kan finde begge kvinder her, ikke? Jo. Og så er der jo altså også historien om en tysk skatteopkræver, som går igennem loftet. Altså, han drætter simpelthen igennem. Han kommer her til 1800-tallet for at opkræve nogle skatter. Og ryger igennem gulvet og brækker nakken. Ja, lige præcis. Død på stedet. Død på stedet. Mm. Ja, og så er der jo reelt alt det, vi ikke ved noget om. Det er 1000 års historie, der er her, og det er et magtcenter. Det har været en borg. Ja. Der har været borgerkrig i Danmark og alt muligt. Der har været mange slået, der er blevet slået ihjel her. Der kan være sket alt muligt. Skal vi ikke bare komme i gang? Jo. Lad os gøre det. Der er mørkt lige om lidt, så det er nu, det sker. Åh nej. Jeg synes det altid, når man går rundt herinde, at der er sådan... Du nævnte det tidligere. Stemning, Kasper. Ja. Der er bare en nederen stemning i det her hus. Der er rigtig dårlig stemning. Ja, det er der bare. Det er helt forfærdeligt. Altså, det er... Hvordan kan man forklare en dårlig stemning? Altså, fordi... Er det dufte, eller hvad? Hvad fornemmer jeg? Er det energier? Men du kan jo ikke se en energi. Hvis jeg skal forklare det, så vil jeg sige, som om, at det er som om, jeg er i et lokale, hvor der er nogen, der er uvenner, men det er der ikke. Mm. Det er en spænding. Mm. Man har den der ligesom be alert, ikke? Altså, ja, den der alert, ja. Alertness. Det handler vel om at se, hvad der sker, og så og er det så stort... Bæl, ravne mørk. Oh, for sake, så er der figurer. Hvad nu? Der er figurer. Nej, Mikkel, ikke gør sådan noget. Det er jo bare en figur, jo. I skal altså lige passe på, hvor I bevæger jer, fordi der er... Hvis der er nogen her på middelalderborgen Østergård, så er det nu, man skal give sig til kende. Okay, lad os være helt stille. Så spørger jeg. Er der nogen... Bank med en dør, eller whatever, giv jer til kende. Vi er her i aften for at finde jer. Så jeg spørger igen. Er der nogen? Der er meget stille, hva'? Helt vildt. Man kan bare høre stormen udenfor. Det er også lige den værste dag, jeg skal... Jamen, altså, det er som om det hele er... Har bare... Det er bare sådan... Jamen, skal I ikke lige have noget stormvær nu? I skal være her på sådan et... Nu kommer det her, jeg hader. Rundt om hjørner med det her kamera. Du ved ikke, hvad der møder dig. Nej. Det er sgu creepy, det her. Og dukke inden for døren. Nå, tak. Hvad var det? Var det en af jer, der grinede? Ja, det var mig. Kasper. Åh, gudskelov. Ja.
Jeg er helt op og støde. Du er helt vild, Mikkel. Jeg kan mærke, at mit hjerte sidder helt op i halsen. Jamen, han er scary, ham Kasper. Altså, jeg har det virkelig sådan... Altså, det er jo rigtigt, Mikkel. Man farer vild her. Ja. Jeg har ingen idé om, hvor vi er. Er det køkken, vi står i? Ja. Jeg kan ikke huske plantegningen længere. Jeg tror, vi skal op her. Kan vi gå op her? Ja. Der er en trappe over i hjørnet. Okay. Prøv lige at passe på de der. Nu holder I godt fast, ikke? Mhm. Oh, shit. Pas på hovedet. Ja. Okay. Syg lyd. Kæmpe syg lyd. Okay. Kom op til mig. Jeg hørte noget, der dunkede, ruskede. Den der. Åh! Okay. Fy for satan. Det var en klam lyd. Ja. Det jeg ikke kunne se, hvad det var. Der var den virkelig nederen. Okay, jeg ved, hvor vi er nu. Ja, det gør jeg også. Lige at kunne se det derovre. Ja. Vi er i isolationsværelset for den indemuret. Åh, nej. Det er her, hun sidder i husarrest. Herinde? Ja, og det er herinde, hun efter sine bliver lidt for glad for sit kæledyr, sin labrador eller hvad det nu var. Som hun får... Jeg skal ikke sige, det var en lille hund. Efter savnet skulle hun få et kul. Ja. Kul valpe med. Altså, det er jo helt... Altså, det er helt absurd. Ja, jeg fornemmer en utrolig dårlig atmosfære. Jeg får... prøv at høre, jeg har en idé. Jeg har noget, jeg gerne lige vil have gjort, når unfinished business, når gammel noget. Så jeg går nu. Okay. Ja. Og så efterlader du? Ja, så efterlader jeg. Nej, Kasper. Ja. Det burde være mig, der sagde nej. Men jeg har noget, jeg lige skal ordne. Og så, du er så hardcore, Mikkel. Og så klarer I lige jer selv. Ja. Og så skal jeg se efter, om jeg kan sparke det her hus sådan seriøst i gang. Så. Vi ses senere. God tur, nu passer du. Ja. Jeg sidder med på nede af de trapper der. Ja. Farvel, Mikkel. Farvel. Pas på hinanden. Kasper. Så er vi alene. Jeg vil altså gerne lige se den riddersal der. Ja. Skal vi prøve at finde den? Ja. Okay. Så mange af jer sikkert ved, der har fulgt med i tidligere sæsoner. Sidste gang jeg var her, der indfangede jeg den lille sorte pige nede i kælderen. I en flaske. Efter en gammel metode fra udlandet. Jeg mener, det var en muslimsk metode, hvor man kunne indfange en ånd. Jeg har hende med. Hun er i rygsækken. Og nu vil jeg prøve, om jeg kan få noget til at ske i det her hus. Ved og tage hende med rundt. Her. Det er riddersalen. Ja. Og det er her, at den gamle krabbe, han bliver hørt, gå rundt i sin rustning. Kasper, har du den der med, der sender lyde? Ja. Har du den med? Skal vi ikke sætte den her ind? Skal vi gøre det herinde? Skal vi gøre det? Det er en rimpot. Midt på gulvet står en lille genstand og lyser. Hvis nogen fra den gamle krabbefamilie er til stede, så vil vi bare gerne sige tak, fordi vi måtte besøge jeres smukke borg. Den dunker og dasker den her flaske, fordi der er et pendul inde. Og hvis den lille sorte pige skulle være herinde i, så har jeg taget hende hjem igen, og så må der skulle der ske noget, enten inde i flasken eller udenom flasken, hvis hun reelt er derinde i. Det ved jeg ikke, om hun er. Hun har ikke lavet meget på styr derhjemme på hylden, men spørgsmålet er, om det er etisk i orden, at jeg har den lille sorte pige hjemme på hylden. Hun hører til på Østergård, men ja, hun bliver i flasken, det er jeg nødt til at sige. Lille sorte pige, er du til stede? Her på Østergård.
Hvis du er her, så lav en lyd. Kan du få den til at daske indeni? Ind i pendulet? Ind i flasken? Slå pendulet imod glasset inde i flasken. Hvis du er til stede. Kom nu. Der var en op. Yes. Lille sorte pige, er det dig? Nu. Jeg bevæger mig ned mod kælderen. Fordi det er dernede, jeg fangede hende. Og så må ikke, at der kommer en reaktion. Der er i hvert fald orbs nu. Der er i hvert fald orbs. Mit kamera, der røg lige ud af fokus der. Ja, fokus. Så du det? Ja, jeg kan godt se. Gør den det igen? Ja. Shhh. Kom. Bare kom ind. Kom hen til den lysende genstand på gulvet. Og det var hernede. På trin her. Det var hernede, at jeg indfangede den sorte pige. Lille sorte pige, hvis du er til stede, så lav en lyd. Hvordan har du det med, at jeg indfangede dig og tog dig med hjem? Jeg bortførte dig fra dit sted. Hvordan har du det med det? Gør det dig ikke vred? Jeg bliver ved med at se et eller andet ude på igennem døren. Jeg bare bliver ved med at se en eller anden noget, en skygge, der ikke skal være... Ude gennem døren? Ja. Kasper, lad os sætte os her. Og lad stilheden. Nu sidder vi herinde i riddersalen. Og vi har hørt, at der skulle være en krabbe fra krabbeslægtningen, der går igen her i en rustning. Og også hans søn. Og vi er her i aften, og vi vil gerne hilse på jer. Så hvis I kan høre os, så giv os et tegn. Er der nogen? Er der nogen herinde hos os i riddersalen? Jeg er nødt til at sige til dig, Kasper, som om der foregår noget over ved den dør derovre hele tiden. Præcis. Kan du også fornemme det? Ja. Som om der hele tiden er nogen, der går ind? Ja. Jeg har haft det sådan hele tiden med den dør herovre. Men skal vi spille, sætte den derovre i stedet for? Hvad? Ja, måske. Det er som om, altså, jeg bare sætte den her på dørkar. Bare sætte den her, Kasper. Jeg kan ikke se en skid. Du skal sætte den her, Kasper. Nej, vent, jeg ved det. Jeg ved, hvor vi er. Det er herinde. Det er herinde. Det her, det er rum. Hvorfor? Er det ikke her, hun er blevet set gå igennem? Den Nå, jo, jo. Jo. Så sæt den her. Så vidt jeg ved, så der var en, der boede her på et tidspunkt, ja. Som havde et forhold til den hvide dame. Åh nej, Kasper, hvad er det derinde? For pokker. Det er bare sådan rum. Okay, så lad os prøve at være helt stille herinde. Der sker ikke en skid, mand. Skal jeg smadre den, eller hvad? Skal jeg smadre flasken? Det ved jeg ikke, om jeg tør, fordi hvis hun er herinde, og hun er vred, og jeg smadrer flasken, det ved jeg ikke, om det er en god idé. Men jeg har lyst til det. Der er noget i mig, der har lyst til at smadre den her flaske her.
Vi kommer fra en podcast, der hedder Den Hvide Dame, og vi kunne rigtig godt tænke os, om der var en hvid dame herinde sammen med os her i nat. Så hvis du er herinde, så har vi sat sådan et apparat midt på gulvet, som lyser op, så du kan gå hen og røre ved det, og så ved vi, at du er her. Er her nogen? Lille sorte pige! Er du til stede? Nu smadrer jeg flasken! Fuck det! Jeg har lige gjort det. Jeg tror, Trine, hvis jeg skal være ærlig, ja, at hvis den her kvinde, der efter sigende skulle gå igennem op, ja, er hende, der er blevet muret inde, så tror jeg ikke, hun har noget særligt godt forhold til mænd. Og derfor så kan jeg godt have den tanke, at jeg måske kan være grunden til, at hun ikke vil vise sig her. Okay. Og omvendt, så er der nogle mænd her på stedet, der har muret kvinder inde. Og måske har et rigtig dårligt forhold til kvinder. Så måske kunne du være et trigger-objekt på den måde. Hmm. Så hvad siger du til, hvis vi nu finder det sted, hvor hun blev muret inde, og jeg så lader dig være der selv og tale? Måske prøve at lave en EVP med hende derude. Prøv at optage, se om du kan komme i kontakt med hende. Det lyder som en pissegod idé, og det er jeg totalt frisk på. Vi lader den her blive, tænker jeg. Kasper, mener du det? Skal jeg sidde deroppe? Alene? Ja. Med en kvinde, der har haft en forhold til en hund? Spørger du mig, så mener jeg, selvfølgelig har hun ikke haft det. Nej. Det er rygter. Ja. For at gøre historien endnu værre for den her stakkels kvindes vegne. Saml al din energi, og så gør et eller andet. Saml alt, du har i dig. Okay, der var en lyd. Det var på trappen. Lige her. Var det dig, lille sort pige? Jeg kan ikke finde ud af, om jeg ser orbs. Det gør jeg. Tak. Jeg tror på, det var dig. Kan du sørge for, at der sker noget mere i huset? Kasper og Trine går ovenpå. De vil så gerne opleve noget. Nu vil jeg forlade området her igen og lede efter de andre. Det her, det er ikke en skrøne eller overlevering. Det her hul, I kan se her, er der blevet fundet menneskeknogler i. Og så historien er rigtig. Og knoglerne er nu lagt til hvile på en nærliggende kirkegård. Nå, fuck! Fuck, fuck! Fuck! Helvede! For helvede, der er figurer over det hele! Men jeg kan høre jer nu. Ja. Ja. For satan, jeg bliver bange, mand. Hold kæft, jeg blev forskrækket, mand. Ej, Mikkel, du kan... Oplever I noget? Vi har noget med den dør herude. Ja, der er noget med den dør. Der er noget herinde i riddersalen. Står der en af de der figurer derude? Eller noget andet? Fordi lige nu står jeg og kigger på omridset af noget, jeg ikke kan se her i mørke. Men det kan være, I kan se det nu, når der kommer lys på. Lige fremme for. Ingenting. Tager du pis? Altså ikke pis på noget. Ingenting at se. Det er i mørket, du kan se det. Ja. Noget, der er mørkere end mørkt.
Nu prøver jeg lige at slukke for det indforrådede lys, så I får en fornemmelse derhjemme omkring, hvordan Kasper kan se. Det ser sådan her ud. Og i det mørke, der ser Kasper og fornemmer han, at der står noget mørkt. En mørk silhuet. Ja, nu tænder jeg lige igen. Foran mig. Tænder jeg igen for indforrådede lys. Sådan der. Alle hår rejser sig på mig lige nu. Er der nogen her? Fuck off! Lige der! At der er, står der noget her? Nej. Men er der ikke en figur eller noget? Nej. Over i hjørnet derovre? Er der ikke figur der? Åh, jo! Okay. Men er der, hvad ved den anden side? Her? Står der nogen der? Står der nogen der? Ja, det gør der også. Okay, godt. Okay. Det kunne jeg ikke se dernede. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er også bare heroppe i dag. Jeg er helt heroppe. Mikkel, ja? Det var det, jeg var i gang med egentlig. Ja. Som Trine og jeg snakkede om, at hvad hedder det? Du og jeg, hvis der er en pige, det, eller hvis der er, det er der. En kvinde, der er blevet muret ind her. Mm-hmm. Men vi som mænd, tror jeg ikke, hun har lyst til at snakke med. Nej, det kan da være god. Så jeg tænker, at vi sætter Trine med en EVP. Ja. Så at Trine sidder og stiller nogle spørgsmål til den her kvinde. Jeg synes, det er en det er dig. Fucking nederen idé, altså. Men helt ærligt, det er rigtigt, hvad Kasper siger, der giver, det giver god mening. Ja, det giver god mening. Det er muligt. Det er sådan et dejligt ord, man bruger her i 2022. Nej, shh. Hvad? Hvad? Det sagde sådan en herovre. Ned? Lige hernede i hjørnet. Lille sorte pige. Er det dig, der følger efter os? Jeg satte dig fri lige for en halv time siden. Hvad gjorde du? Ja, forresten. Jeg skal lige hvad gjorde du? Sidste gang jeg var på Østergård, der lavede jeg sådan et, jeg mener det var et muslimsk ritual, gammelt ritual, hvor jeg indfangede en lille sort pige i en flaske. Og hun har boet hjemme hos mig det sidste år, uden at have givet ret meget væsen af sig. Og jeg tog hende med tilbage for at se efter, om der skete noget, hvis jeg tog flasken tilbage til Østergård. Og det var ikke, fordi der kom særlig meget reaktion, og det hisser mig lidt op. Så jeg smadrer flasken. Nej. Jo, ned i kælderen, så hun er sat fri. Hun er her igen nu. Ej, Mikkel, så skal jeg ikke ind og lave EVP'er der, hvis det... Jamen, det er jo derfor, vi skal gøre det nu. Det er jo fordi, muligvis, at jeg bad hende om at gøre noget, så vi kan mærke, der sker noget her på Østergård. Hej, må jeg lige sige noget sjovt? Har I lagt mærke til, at den måde, det hele er skallet af, der? Det ligner en hund! Det ligner en hund! Ej, det gør det faktisk, ja! Det er en fucking hund! Det er da helt... Der er snude! Ja! Der er det hele! Det er lige derinde, hun blev muret. Jeg ved det godt, Mikkel! Jeg ved det godt! Jeg er med på det! Det er lige derinde! Hun lå derinde, sad på hook, og så murede man til. Det var meget normalt, at man lå et lille hul være. Ja, det har jeg sagt, fordi at hun døde langsomt. Så hun døde langsomt, ja. Så man fik noget ud af det. Ja, præcis. Ja. Lige præcis. En langsomme død. Godt. Og nu går minderne, og så må I to piger hygge jer. Og have sådan en lille pyjamasfest sammen. Det er godt. Men hvor langt går I væk? Så langt væk, at vi ikke generer. Pas på dig selv. Tak. Nå, nu skal jeg lige sætte i gang med at optage. Jeg sidder her på Østergård helt alene inde i et rum, hvor du er blevet modet inde. Du er en kvinde, ved vi. Vi har fundet dine knogler, eller jeg har ikke, men man har fundet knoglerne, og man har begravet dig ved Osted Kirke, steg der til hvile der. Men jeg sidder her, fordi jeg godt kunne tænke mig at høre din historie. Så jeg stiller dig nogle spørgsmål, og så må du rigtig gerne svare, fordi jeg har sådan en lille båndoptager med her, så man kan høre, hvad du siger.
Så først så spørger jeg. Er der nogen? Er du en kvinde? Hvad hedder du? Blev du muret inde? Er du med til at skabe den uhyggelige stemning, der er her på Østergård? Jeg får det dårligt endnu. Det synes, som om der er skygger overalt. Jeg tør ikke rigtig at kigge ind i det hul der. Som kvinde til kvinde, eller fra kvinde til kvinde, vil jeg rigtig gerne have lov til at sige undskyld, for at der var nogen, der murede derinde. Jeg går nu. Men hvis du er der, må du gerne give et tegn. Jeg tør simpelthen ikke at være her mere. Jeg tør ikke at være her mere. Mikkel og Kasper? Ja? Ikke lige så vild med at være her alene. Der er simpelthen sådan nogle hyggelige stemninger op, og jeg føler ligesom, om der hele tiden er nogen, der kommer ud af hullet. Prøv at være i det. Vi er ikke ret langt væk fra dig. Men prøv at være i det. Ja. Okay. Oh my god. Ja. Pisse uhyggeligt. Ja, vi har lige noget. Vi har en rimpot, der går amok. Seriøst? Ja, ved den grå dame. Jeg kommer nu. Ja. Åh, hvor er det uhyggeligt, det her. Ja, jeg kan godt høre det. Der går Trin her. Åh, der er koldt. Kom over og mærk. Oh, Jesus Christ, det siver her. Trine, hvor kom? Trine, kom og mærk her. Lige før. Der var der istisk koldt, og vi hører Trin heroverfra. Seriøst? Ja. Hele tiden. Der er koldt stadigvæk. Der er koldt stadigvæk her. Ja. Og for et øjeblik siden, der vores rimpot, der står inde, hvor den grå dame skal gå igennem. En hvid dame, ja. Ja, lige præcis. Den larmede. Seriøst? Ja. Jeg nåede at få det. Jeg fik det. Kunne I høre det? Ja. Jeg kunne godt... Nej, det var som om, det var nogle trin. Ja! Fuck! Og de kommer... Det kom derindfra nu. Ja, præcis, ja. Og det var faktisk nogle hurtige nogen. Hvis der er nogen, der går rundt her på Østergård... Så hører vi dig. Giv et større tegn. Rør ved en af os. Nu synes jeg, jeg kan høre trinene her. Er det rigtigt? Ja, det er som om det skifter. Nu er det her igen. Det er så lavt. Prøv at høre, kunne det ikke være fedt? Kasper, at lave en Kasper, eller anden form for undersøgelse her. Hvad har vi i skuffen, vi kan bruge? På Børlum, der havde du... ret fed reaktion på den der med ørene. Spiritboxen. Ja, spiritboxen. Vi hører fodtrin, der går forbi her. Eller det sker derover og det sker derinde. Hvad nu, hvis jeg satte mig igen, men sidder lige der, hvor tyskerne ramte ja. Og knækkede nakken? Og hvor var det hen? Det er derovre. Det er herover for enden af trappen her. Her dør han. Han falder ned af hullet her. Og gung her. Fuck. Så hvis du sidder her med høretelefonerne på, så går bind for øjnene. Ja. Bind for øjnene igen. Og så kan Trine og mig spørge. Ja, er du frisk på det, Kasper? Ja. Fedt. Det synes jeg, du siger sådan lidt hurtigt. Ja. Ja. Nå. Hva? Okay, der hørte jeg seriøst Trine bag mig. Så er vi seriøse fucking Trine bag mig. Hvem er det, der går efter mig? Hva? Åh, prøv at mærke, så koldt der. Prøv at mærke, så koldt der. Jeg hørte rigtigt, altså. Lige efter mig. Der er koldt lige her. Lige ja. Her, ja. Ikke? Jo. Ja, ja. Er der nogen her? Her. Lige her. Som om der sidder en her ved bordet.
10. 10. Stolen. 15. Der er en temperaturforskel på 5 grader. Fra 6 grader, nu er den op på 16. For stolen og på bordet, der er den 10. Ej. Jo. Det står lige der. Det kan være, det er et middagsselskab, der sidder. Sidder du lige der ved bordet? 10,4. Tager stolen. 11,7 nu. Hov, hvor er jeg? Der. Nu er den 10. Nu er stolen 10 grader. Den var 15 lige før. Altså, der kommer ikke et temperatursving på 5 grader. Nej, det er jo helt sindssygt. Nu er den nede på 9. Nej, for pokker. Nu tør jeg ikke at være herinde. 10. 10. 10. Bordet. 9,9. 9,9. Jeg tror, der sker et eller andet herinde. Der er noget herinde. Det er der ingen tvivl om. Det er jo her, vi vender tilbage til gang på gang. Ja. Hvis der er nogen, der sidder herinde, nu går vi ud og laver... Hvis der er nogen herinde, så følg med os. Kasper, han har noget udstyr, der kan gøre, han kan høre, hvad du siger. Godt. Vi forlader dig nu, Kasper. Ja. Kom, Trine. Okay. Hvis jeg kravler op på dig, så... Okay. Hvis der er nogen til stede på Østergård, så kan I sige noget nu, fordi Kasper, han kan høre jer. Kasper, han sidder inde ved siden af med et apparat, der gør, at han kan høre din stemme. Eller jeres stemmer, hvis I er flere. Har jeg pissekoldt omkring mig lige nu. Jeg kan ikke høre jer, men... Er der nogen, der gør... Har jeg virkelig ubehageligt lige nu? Ja, prøv at se efter, du kan være i det, Kasper. Jeg kan ikke høre jer. Jeg kan ikke høre jer. Jeg siger det bare, som det er, at lige nu er jeg her bare på ingen mulig måde rart at være lige her nu. Nej, du gør det godt. Hvis der er nogen, der gør det her ved Kasper, så giver jeg til kende, sig noget. Er der nogen inde ved Kasper? Er tyskeren til stede? Skatteopkræveren, der døde? Og faldt og knækkede nakken. Hvad siger han? Han stønner helt vildt. Der står en foran mig. Jeg er 100 på det. Der står en. Der er nogen rundt om mig lige nu. Skal vi komme ind til dig, Kasper? Han kan køre os. Er der nogen, der står foran Kasper? Så sig noget. Nu. Ja, nu. Okay, ja, nu. Du er her. Så sig noget. Hvem er du? Døde du her på Østergård? Gusbar. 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 Det er tysk. Er det tyskeren? Sprechen Sie Deutsch? Jeg er så dårlig til tysk. Jeg har så dårlig erfaring med tysk. Guten Abend. Tot. Det er så sidder du to pisse dårlige til tysk. Jeg skal stille nogle spørgsmål, han ikke forstår. Do you speak English? Do you? Excuse me. I would like a cup of tea. Hvem er du? Hvor bist du? Nej, det hedder hvem. Hvor er du? Hvor bist du? Mere. Vi kan ikke tysk. Er du... Er det damen, der blev muret inde? Er det den indemuret? Blev du dræbt? Flot, du prøver det. Flot, du prøver det. Det er måske til Kasper. Flot, han prøver det. Jeg synes mere, det lyder sådan hånligt. Tror du det? Flot, du prøver det. Flot, du prøver det hvad? Immer. Immer? Det er tyst, det er immer, immer. Igen og igen og igen og igen. Bist du tot? Bist du tot? Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Bist du tot? Jeg ved ikke. Tot, det er død. Ja, det ved jeg. Bist du, er du død? Er I her lige nu? Ja! Ja. Trine og... er I på vej hen mod mig lige nu? Nej! Fordi der er nogen går på gulvet foran mig. Er det jer? Det er mig. Okay. Nu er jeg her. Jamen, det gjorde vi ikke før. Det gjorde vi ikke før. Hvad? Det gjorde vi ikke før. Det gjorde før. Vi ikke før. Nogen gik her nu. Jamen, det er vi ikke os. Det er vi ikke. Vi har været langt væk fra dig. Kasper, er du okay? Ja, det her, det er fandme ikke... Det er den klammeste, jeg har prøvet så far. Det er simpelthen ikke rart.
Så du vil ikke fortsætte? Jo, vi kan godt prøve lidt endnu. Åh, vent lidt. Jeg skal have noget den her for. Sådan der. Bist du deutsch, kan vi sige. Prøv at høre her. Er du tysker? Bist du deutsch? Bare bliv ved. Er det andre? Det må det være. Det er på dansk. Ja, okay. Hvem er du? Er du bonde? Hvad hedder du? Ikke nu. Vil du sige til Kasper, hvad du hedder? Vil du fortælle Kasper, hvem du er? Vi fornemmer, du er her. Hvad? Chok. Vi kan mærke, du er her. Giv dig til kende. Og fornemmer dig helt... Der bliver fucking gået omkring mig igen nu! Der bliver gået omkring mig lige nu! Jeg sværger, der går! Åh, jeg kan ikke have det her! Okay, vi stopper her. Vi er her, Kasper. Vi er her. Der bliver gået omkring mig. Der bliver gået omkring mig. Der er også bare sindssygt koldt her. Prøv at sætte jer her. Ja, det er sivert. Prøv at sætte jer her. Så prøv at stå stille. Prøv at mærke det her i stolen. Mærk det her. Kan du mærke det i stolen? Ja. Det kan jeg mærke. Hele tiden. Okay, jeg prøver lige. Åh, fuck off! Men I skal stå stille, for jeg kan mærke det. Jamen, så går vi lige herind. Må jeg sige noget? Det er simpelthen... Det er totalt ubehageligt, det her, Kasper. Det er konstant. Det er konstant. Men prøv lige... Jamen, jeg kan mærke det. Det er simpelthen ubehageligt, det her. Det er som om, at man har sådan nogle... Jeg er nødt til at rose høj, fordi man bliver pissehamrende bange for det her. Mikkel, det skulle næsten mærke. Det er som om, at fornemmelsen er, at man kender i den der, når man har sådan nogle sketches på, hvor ens gummisko, den er lidt for... Altså, man gynger. Kan I følge mig? Ja. Det er som om, jeg kan høre tale. Nej, men herudefra. Den vej ud. Derudad. Jeg skal sgu ikke sidde her alene der. Som om en samtale. Altså, med en lyse stemmer. Men vi, Maja og Trine, vi har hørt meget skridt dernede, mens du har siddet derude. Ja. Men der var nogle tyske... Der var du til det? Ja. Nu ryger mit fokus. Det er det samme. Fuldstændig? Ja. Det går helt amok, mit fokus. Ja, men det er det, jeg siger. Det er hver gang, jeg står her. Nu bliver kold. Nu kom det tilbage. Men hvis I... Der var... Den der mumlen er en samtale mellem to, men ude bagved. Jeg har simpelthen ikke hørt det. Kan I ikke høre det? Jeg synes, jeg kan høre stof. Sådan her. Det er samtale. Det er nogen, der taler. Er der nogen, der snakker her på Østergård? Der fløj ops ud for døren. Gør det det? Igennem døren. Ej. Imod os. Kæft, der er spændt på, mand. Undskyld, men det er sådan, jeg har brug for et relief. Ja. Prøv at høre her. Der fløj en op imellem jer. Gjorde det? Ja. Det er for vildt, det her. Altså, vi har... Hvad har vi oplevet? Vi har oplevet fodtrin. Du har mærket en, der går rundt om dig. Ja, ja, ja. Vi har hørt fodtrin dernede. Vi har hørt en mummel. Vi har hørt en tone. Vi har... Der. Skal vi... Skal vi... Call it a day. Call it a night. Skal vi kalde det en aften, det her? Ja. Fordi at... jeg er træt. Ja. Jeg er lidt overvældet. Du er drænet for... Ja, det er jeg faktisk. Ja. Og jeg synes, det har været vildt. Lyt til Er Der Nogen Podcast. Der, hvor du normalt finder podcasts. Klart det mest ubehagelige sted, jeg nogensinde har været. Ja. Og du fik... Og jeg har endda været på Jensens Bøfhus i Viborg. Det her sted er en af de mest ubehagelige steder, jeg nogensinde har været. Det er som om, at det sted her har oplevet så mange ubehagelige ting, at det har sat sig i murene. Alle de her dukker, der er blevet sat op, så når der er mega mørkt, så bliver du simpelthen forskrækket, fordi du møder sådan nærmest mennesker overalt. Nu er chok, mand! For helvede, der er figurer over det hele! Den her lydfil, som jeg aflytter nu, den lægger vi op på,
på hjemmesiden. På Facebook-siden? På Facebook-siden, ja. Og så kan I få lov til at høre, om I får noget ud af det. Jeg har ikke hørt det til ende endnu, så det er meget, meget, meget spændende, om der er nogle svar. Det spørger helt vildt her på Østergård Middelalderborg, fordi vi kan mærke det, når vi går, og vi kan mærke, der er trin efter os. Når vi hører fodtrin der og går derover, så kommer det bag ved os bagefter. Hele tiden. Konstant. En konstant følelse af at være overved. Ja, jeg tror, det spørger her. Nu skal vi hjem. Nu skal jeg hjem og se en Disney-film.